Du har klikket på videoen omkring tilpasninger til eksisterende tegninger. Og husk, du kan få videoen til at fylde hele skærmen ved at klikke på det her symbol i videobilledets nederste højre hjørne. Jeg opdagede et lille problem i forbindelse med, at jeg sad og tegnede en tegning som den her, og så var de her vinger, eller hvad man skal kalde dem her, de var blevet for korte. Og så er spørgsmålet, hvordan får man dem forlænget, når nu man har lavet sin tegning, og man har lavet grupperinger og ting og sager, sådan som det nu skal være. Hvis jeg for eksempel går ind og vælger her, så kan du se, at jeg har lavet en gruppe der. Jeg har lavet en gruppe der til bolden. Jeg har lavet en gruppe der til den der glider, og sådan lidt forskellige. Men nu vil jeg godt have dem lavet lidt længere. De skulle for eksempel være 20 mm længere. Sådan at den her bue her, den gik 20 mm længere op. Hvordan gør jeg det? Og det vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan man gør det. I første omgang, så kan man sige, jamen vi skal jo have flyttet bolden. Den skal flyttes 20 mm længere opad, hvis den glider der også skal forlænges. Lad os nu sige, det ikke var tilfældet, men at det kun var den bue her, der skulle flyttes længere opad. Så kan vi se på, hvordan man flytter bolden i forbindelse med, at vi skal have dem her nede lavet længere. Det handler om her så i første omgang, det er så at få de der buer flyttet, sådan at den kamin der, eller hvad man skal kalde den, den ligesom kommer lidt højere op. Lad os sige 20 mm højere op. Så vælger vi ind i den der gruppe først, og vi skal så langt ind, at vi kan få fat i de her buer her. Og kun dem. Så jeg klikker en gang mere, dobbeltklikker. Nu er jeg så ind, hvor jeg ligesom kan få fat i de der buer der. Men jeg skal jo ikke bare have fat i den der bue og den der bue. Jeg skal også have fat i dem, der er det om bagpå. Og så vil jeg så flytte det hele opad her. I den tro, at det andet det så følger med, så det ligesom er en slags tilpasning, jeg laver. Og der bruger jeg så min afmærkning. Jeg starter heroppe fra det her hjørne, og så trækker jeg ud over det hele her, så jeg er sikker på, at alt det, der skal med, og det, der tilhører buerne, at det følger med. Det er altså ikke nok at gøre sådan der, for så har jeg ikke den nederste del af buen med. Jeg skal sørge for at få det hele med, og så kan du rent faktisk se, at de er markeret ved, at de er blå. Så laver jeg min kopiering, eller min flytning ved at klikke på Move-værktøjet herovre, og så tager jeg fat i et eller andet punkt. Det er sådan set ligegyldigt. Og når vi taler om den her vinge her, så er den sådan set nemt nok at få til at fungere, fordi den skal jo bare flyttes i forlængelse af den blå akse. Så hvis jeg nu har fat i den her, og den viser blå der, jamen så er det ingen problem, så taster jeg bare de 20 mm ind, og lægge mærke til den nederste højre hjørne, den står 20, og så trykker jeg Enter. Så bliver den så 20 mm længere. Problemet er bare, vi kan ikke gøre det på samme snille måde hernede, ved den hernede. Og det er det, der sådan set er hele humlen i dig. Det der, det skulle være almindeligt kendt, at det er sådan. Men hernede, der ser det ud på en lidt anden måde. Lad os prøve at vælge ind i første omgang i forbindelse med den her. Nu er det så en anden gruppe, jeg har hernede i forhold til den der. Så er det en anden gruppe, der er hernede. På samme måde vælger jeg ind i gruppen. Er det værd, at vi skulle tage den her over og sige, den er lidt nemmere at se på. Vælger jeg ind i gruppen, og der er jeg inde nu. Sådan. Og så skal jeg have markeret det, det handler om at få flyttet. Jeg har min markeringspil på. Laver godt med plads udenom her. Sådan der. Og så kan du se, problemet opstår her, når vi så vælger at tage fat i et punkt. Så vil den typisk flytte sig i en af retningerne, der svarer til de eksisterende akser. Og det går jo helt galt. Markerer vi det, vi vil have fat i, og så i stedet for at vælge et punkt på selve buen, så går vi ned og vælger startlinjen her, startpunktet hernede på den linje,
Og vi ved jo, at den skal parallelt forskydes der, eller forskydes derfra, og så i den retning heroppe, så kan vi bare følge den linje, som den skal skubbes i retning af, eller i samme retning som den pågældende linje. Og så taster vi bare de 20 mm ind, nederste højre hjørne, læg mærke til det, og trykker enter, og så har den skubbet sig 20 mm længere ud. Det var en smart lille ting. Skal vi så se på i forbindelse med bolden, hvordan man gør det? Og den er sådan set enkel, når nu du har fået ideen her. Bolden den kopierer så på den måde, at man vælger bolden, og så i stedet for at vælge et punkt på bolden, man vil tage fat i for at flytte den, så vælger man et punkt hen på linjen. Vi vælger bolden, siger flyt, og så vælger vi et punkt herhen på linjen i stedet for det der. Og så flytter vi den bare langs den linje. Og den vil selv holde sig til den linje. Og når bare vi gør et eller andet der, og så taster de 20 mm ind i nederste højre hjørne, trykker enter, så vil den flytte sig. Prøv eventuelt at lave sådan en lille tegning, eller tag nogle af de tegninger, du har, lave det i forvejen, og så prøv at se, om du kan lave sådan en flytning. Dels langs med de eksisterende akser, rød, grøn eller blå, herop. Det er så nemt. Men lige snart du kommer ud og skal flytte i retninger eller parallelt med nogle linjer, som ikke er parallelt med akserne, så er det problemet, der opstår. Men der er altså løsningen ved, at man tager fat i et punkt på den linje, man gerne vil flytte parallelt med. Så løser det sig på den måde. Det var sådan set det hele.